Staten Israel fejrede sin 60-årsdag denne uge, men festlighederne i forbindelse med den runde dag fjerner ikke indtrykket af en stat i vanskeligheder til halsen. Velkommen til debat i Deadline anden sektion. Der er meget langt fra de første års sort-hvide billeder af smilende appelsinplukkere i fredelige kibbutzer til nutidens israelske soldater i evig kamp mod stadig mere radikaliserede palæstinensere. Hvad enten det nu er stenkastende ungdom eller islamistiske selvmordsterrorister, der skal nedkæmpes. Israel er den eneste demokratiske stat i Mellemøsten, men demokrati, som har betalt en høj pris for sin eksistens, og som i store dele af verden opfattes som en besættelsesmagt, der har fordrevet et andet folk og polariseret verdenspolitikken. Så ud fra hvilke alen skal man måle Israels succes, her 60 år efter, at Ben Gurion erklærede staten for oprettet? Og hvad betyder det for moderne jødisk identitet, at der på godt og ondt findes en selvstændig jødisk stat i denne verden? Velkommen, Morten Thing. Tak skal du have. Velkommen, Anne Bukris. Tak. Man kan være jøde på forskellige måder. Hvorfra henter du din jødiske identitet? Jamen, altså jeg er jo barn af en far, som har en baggrund i Israel. Og før det var de indvandrere fra Tunesien. Og så har jeg en dansk mor. Så jeg er vokset op i sådan et helt klassisk blandet ægteskab, om man så må sige. Og normalt så skal man jo have en jødisk mor for at være jøde, så du har måttet konvertere? Ja, altså i hvert fald ifølge en, sådan en ortodoks udlægning af jødedommen, der skal man være født af en jødisk mor, eller være konverteret for at blive betragtet som jøde. Ja, og jeg lod mig ritualisere på et tidspunkt i min ungdom. Men det var egentlig ikke for at blive jøde, det var for at få lov til at være med i det dansk-jødiske fællesskab. Så det er sådan en helt anden version af det. Morten Thing, du har kaldt det at være jøde en dobbelt mulighed. Man kan både tilhøre det jødiske folk og den jødiske religion. Hvorfra henter du din jødiske identitet? Jamen, jeg har en jødisk mor, og har ikke fået nogen jødisk opdragelse. Og da jeg var 10-12 år, der, hvis nogen spurgte mig, om jeg ville jøde, så ville jeg sige, nej, det er jeg ikke, men min mor er. Men efter jeg havde boet i Israel i midten af 60'erne i en kibbutz og kom hjem, der var jeg sådan 100% propagandist for Israel. Jeg synes, det var et fantastisk land. Og det var først et års tid senere, hvor jeg havde nogle gode venner, der vidste mere om historien, jeg gjorde. At de stillede mig til ansigt til ansigt med ideen om, at jøderne havde fordrevet palæstinenserne. Og det oplevede jeg som noget, der udviklede enormt skam hos mig. Og så tænkte jeg, hvis jeg kan føle skam over det, så må jeg jo være jøde. Og så derfor startede en meget lang rejse, ja, som endte med, at i dag siger jeg fuldstændig uproblematisk, at jeg er jøde. Men hvis du henter dit identitet, kan man sige, fra en følelse af skamfuldhed, så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, Anne Bukris. Israel, 60 år. Man kan markere 60-årsdagen, man kan fejre den. Hvad er der at fejre for dig? Jamen altså, jeg synes jo, der er mange ting at fejre. Og mest af alt synes jeg, der er det at fejre, at Israel er et land, et dynamisk land med en mangfoldighed af nationer. Der bliver talt alle verdens sprog, og der er faktisk der er et stort projekt, der er lykkes på mange måder. Det synes jeg er værd at fejre. Jeg synes også, det er værd at fejre, at som jeg oplever det, at Israel har været en meget afgørende faktor for, at Morten kan sige, at han er jøde, at jeg kan sige, at jeg er jøde, og vi kan sige det uden at skamme os. Så jeg synes, der er rigtig meget at fejre, og jeg ser det ikke som sådan en enten eller. Nej, men det, at Israel som selvstændig jødisk stat findes, har gjort det muligt at være jøde i verden, kan man sige. Det har jeg egentlig gået og tænkt rigtig meget over i den sidste tid. Jeg tror faktisk, det er sådan, det er. Ja. Morten Thing, hvordan har du det med, at man fejrer en 60-årsdag på den måde, som Israel har gjort i den her uge? Er der noget at fejre for dig? Altså ret præcis synes jeg ikke, der er noget at fejre. Altså man kan sige, den drøm, som Israel blev grundlagt på, at man skulle have en stat, hvor der kunne bo jøder, for at man kunne undgå antijødiske følelser, om det nu var antisemitisme eller hvad det var, har jo vist sig ikke at holde stik. Tværtimod har Israel produceret, om så må sige, endnu større problemer, end dengang vi havde den europæiske antisemitisme som den væsentlige, jødernes væsentlige til fjenden. Og så synes jeg, der er sket noget andet, som har været katastrofalt for verdens jøder, det er, at Israel har ædt sig ind på alle andre jødiske identiteter, end den at være israeler.
Og de har forsøgt at kriminalisere andre former, og de har forsøgt at dræne alle former for kritikpunkter, således at de altså potentielt var antisemitiske, hvis det ikke var pro-israelske. Og den måde synes jeg, at den situation, vi kendte fra før Holocaust, hvor feltet for jødiske identiteter var meget, meget bredt, og hvor zionisme bare var en minoritetsstrømning blandt mange andre, den er blevet afløst af noget, som nu ligner en monokultur, og det synes jeg er meget, meget sørgeligt. Og for det tredje synes jeg, at Israel så har haft så mange år til at slutte fred med de folk, der har fordrevet, at det ikke har kunnet samle sig til at få en fred, som er det eneste, der kan få den stat til at fungere på en mere uproblematisk måde. Det synes jeg gør, at der er ikke så meget at fejre. De burde for længst have lavet en fred. Nu siger Morten jo mange ting, men han siger blandt andet, at zionismen på en eller anden måde er mislykket i den forstand, at hvis man vil mindske antisemitisme ved hjælp af zionisme og ved at få en jødisk stat, så er det mislykkedes. Du var engang ungdomssekretær i det zionistiske forbund i Danmark. Er det et mirakel, at Israel findes? Er zionismen lykkedes i den forstand, at Israel findes? Eller kan du skrive under på nogle af Mortens meget stærke forbehold? Altså, for det første så vil jeg sige, at jeg ved jo godt, hvor Morten står i det her, og i virkeligheden tror jeg ikke så meget, det handler om, at vi er politisk grundlæggende uenige om fred og ikke fred og sådan noget, fordi der er vi meget enige, tror jeg, og vi længes begge to meget efter den fred, som jeg også spørger efter. Men når det er sagt, så tror jeg, at jeg har meget svært ved sådan at se det i en helhed. Jeg kan ikke overskue det store billede og ligesom sige, jamen, det burde se anderledes ud, fordi jeg ser det meget sådan fragmenteret. Jeg ser delelementer ved Israel, der er vanvittigt velfungerende, og som har bidraget helt fantastisk til verdens jødedom. Jeg ved også godt, jeg kender også historien om den gode og den dårlige jøde, og det er den, ligesom kan man sige, det den form for regime, der er lagt over, hvem der er rigtig jøde, og hvem der ikke er i forhold til staten Israel. På den anden side set, så vil jeg også sige, at noget af det, som jeg altid siger til mine studerende, det er jo sådan noget med, jamen, altså, og som jeg også oplever, mine amerikanske jødiske studerende giver mig meget ret i, det der med, jeg kan faktisk tage til Israel, og så kan jeg lade være med at praktisere jødedom og føle mig jødisk. Og det er egentlig der, jeg synes, at der er rigtig meget at fejre. Du taler jo som en pluralisme. Der er meget fejl, der er mange måder at kunne være til på, også når man er Israel. Men Morten siger jo, at Israel har monopoliseret en bestemt måde at være jøde på i verden. Jamen, jeg synes, altså til dels, jeg kan sagtens, altså historisk er det rigtigt. Det er der ingen tvivl om, og især Mortens generation har oplevet det. Min fars generation har oplevet det. Min tidligere vejleder i England, som emigrerede til England for 35 år siden, sagde, at dengang fik man at vide, at det var forkert at rejse ud af Israel. Man forbrød sig mod det sionistiske pragteksemplar af en jøde. Men det har jo forandret sig, sådan ser verden ikke ud længere. Mine venner i Israel, de er israelere, og de har en jødisk baggrund, men de lever som almindelige mennesker som jøder, og det synes jeg er fascinerende. Jeg lever ikke selv sådan. Altså, jeg er meget mere optaget af min jødiske identitet, end de nogensinde måtte være. Men der er det en naturlighed. Der er det okay også at være det, uden at være det, eller hvad man skal sige. Og det er der, jeg synes, Israel bidrager her. Og så kommer snakken, jamen gør USA ikke også det, og så videre, så åbner. Men dit meget kritiske blik på Israel gør det, at du næsten, det gør du vel ikke, at du anfægter vel ikke eksistensen af Israel. Det er jo en selvstændig stat, der har været værd i 60 år, og den blev skabt på et FN-mandat osv. Og hvor skulle, hvad skulle man ellers forestille? Det er ikke det, du siger. Men du siger, at det har gjort det vanskeligere at være jøde på mange måder. Ja, og så, man kan sige, det giver heller ikke nogen mening i dag, at anfægte staten Israels eksistens. Tværtimod må man sige, at man må tage udgangspunkt i, at der eksisterer en stat, og der eksisterer et palæstinensisk folk, og vi må finde en anden løsning, om det er nu en binationale eller en tostatsløsning. Det er for mig at se mindre væsentligt. Vi kan ikke en løsning, som indebærer, at det ene eller det andet folk skal forsvinde, er efter min mening helt utænkelig. Men selv ved det, at man har et land, et ret ungt land, det er jo et oldtidsfolk, vi snakker om med 4.000 års historie, 2.000 års landflygtighed, ikke? Og så har vi så en 60-årsdag her. Selv ved det, at, hvad skal man sige, at dette land kan afstedkomme en konflikt, som nogen vil mene har vokset sig til at blive den største konflikt i verdenspolitikken, fordi den på en eller anden måde ligger som et fokuspunkt i forhold mellem Vesten og også islam i øjeblikket. Og når jeg siger Vesten, så er det fordi, at USA bliver indforskrevet i den israelske skæbne selvfølgelig. På hvilken måde bliver man som dansk jøde påvirket af, at Israel er det her brandpunkt? Og at der også er tråde fra Israel måske til den måde, danske muslimer har det og opfatter verden?
Jamen altså, på en måde er det sådan et lidt, kan man sige, et underligt retorisk spørgsmål, synes jeg. Fordi jeg oplever i virkeligheden ikke i den dagligdag og det møde, jeg har, for eksempel med muslimer her og i Israel eller i USA, eller hvor jeg nu i mit arbejde møder muslimer, at i det nære møde oplever faktisk ikke, at det er blæst op på den måde, som du beskriver det der. Men det er sådan en stor politisk konflikt, som har meget lidt, synes jeg, virkelighed i det nære. Men jeg synes, at altså, der er der ingen tvivl om, at jeg er da også i hvert fald mit aktive 20-årige liv, før var jeg yngre, der har jeg da oplevet tit, at tingene er blevet blandet meget sammen. Det er det, du spørger til, forstår jeg. Og det synes jeg er meget frustrerende, fordi at altså man kan sige, som jeg også startede med at sige omkring min egen historie, altså det jødiske har fået et helt særligt udseende i Danmark som dansk jøde. Og for mig, altså der er også to sider af mig, altså der er også det, der er min israelske baggrund, om man så må sige. Og så er der det der politisk jødiske, som meget er det der med at bo uden for Israel. Altså så det... Jeg ved, det har da stor indflydelse, men altså, jeg vil sige, jeg er faktisk nået dertil, hvor jeg afværger de der diskussioner, fordi jeg orker dem faktisk ikke. Og jeg synes også, at det er rigtig svært ligesom ikke at kunne for eksempel beskrive sit jødiske liv, uden at komme ind på den konflikt. Fordi ja. Hvad har den egentlig med mit jødiske? Altså, hvis nu ser jødedom som noget med kultur og baggrund og sprog og hudfarve og madvaner og altså historie. Ja. Altså, men man kan jo sige, at den jødiske historie netop er så tung som Tempelbjerget, ikke? Mm. Men der kommer noget fortidsvendt i den jødiske kultur, fordi historien er så tung, og også på grund af Holocaust. Mm. Så når vi snakker om de her ting og blander Israel ind i det, en stat, der blev oprettet i kølvandet på den her ufattelige tragedie, den her ufattelige forbrydelse i det 7. århundrede, så er det vel også det, der gør, at vi hele tiden ikke kan undgå måske at blande tingene sammen. Jo, men det er også, man kan også sige, det har været et led i Israels egen identitetshistorie at blande tingene sammen. Fordi oprindeligt ville Israel opbygge en stat, som så at sige skar en lodret kløft ned i den jødiske historie, sådan så Holocaust så at sige ikke hørte med til Israels historie. Og sådan så dem, man kaldte ghettojyderne, ikke længere var det menneskemateriale, Israel skulle bygges op på, men det skulle være de nye generationer, dem, som ikke havde oplevet livet i Europa. Men omkring 1960 går det op for Ben Gurion, at det går ikke. Der ligger simpelthen så meget energi i Holocaust, at vi bliver nødt til at tilegne os Holocaust. Og så er det, de kidnapper Eichmann og begynder at genopbygge en national identitet, hvor Holocaust bliver integreret i. På trods af, at flertallet af den israelske befolkning i dag kommer fra arabiske lande, som ikke har oplevet Holocaust, så er Holocaust den centrale nationale begivenhed i Israel i dag. Så man kan sige, at identitetspolitikken i Israel gør for så vidt det, som Anne siger, man ikke skal gøre, nemlig at blande tingene sammen. Og man må jo også sige, altså jeg kan godt forstå, at du synes, at man må holde tingene på afstand. Men altså uden USA, så havde den her konflikt ikke varet så længe. Man kan ikke tænke politisk om Israel, uden også at tænke USA med ind i det. Og som en allieret, som en allieret også økonomisk... Økonomisk, politisk osv., har set en interesse i at holde den her konflikt kørende. Og som gør det jo for mig at se på en gådefuld grundlag. Hvad er det for en fordel, de har i det? Ja, fordelen er selvfølgelig, at de har en stærk militær forpost i området, og en stærk innovativ et demokratisk land, som på en måde kunne være en slags reklameagent for demokratiet. Men på en meget, meget tvetydig og stadig mere tvetydig måde, som gør, at en integration i området vil tage generationer, når vi engang får fred. Nu værer du da lidt mod at skulle ligesom blive draget ind i den her diskussion om israelsk politik, fornemmer jeg på dig, i forhold til det her med en jødisk identitet. Mm. Og du har venner i Israel. Jeg kunne spørge på en anden måde. I altså, har familie i Israel. Og familie, på hvilken måde? Du, 80% af min familie bor i Israel og lever et almindeligt liv, som ikke har noget med konflikten at gøre, kan man sige. Hvordan almindelige mennesker. De er ikke påvirket af, at der ret tæt på dem bor palæstinenser under 3. verdens lignende forhold? Jo, for selvfølgelig er de det, men de er ikke påvirket af det på samme måde som... Jeg siger ikke, de er mere påvirket af det, men ikke på samme måde, som Morten og mig er det her, og som du er det. Det er en anden måde, de er påvirket af det, fordi det er realpolitik for dem. Ikke? Det er virkelighed. Ja. Og det handler om fjender og grænser og ressourcer og altså dybest set, hvem vinder slagets kamp. Altså, det er jo en udmattelseskrig i en eller anden forstand, som foregår, sådan som jeg ser det. Og det er super svært for mig at hive det ind i snakken omkring jødisk identitet, fordi det bliver
Altså, det, ja, jeg vil nødigt... Der kunne jeg jo godt så spørge dig, fordi jeg simpelthen er fundamentalt nysgerrig. Hvis man har familie og venner, rigtig mange i Israel, som lever i en udmattelseskrig, ikke? Så kunne man jo godt forestille sig, at den måde, man så var til på i verden som menneske, blev rigtig kraftigt formet af det. Altså også den måde, man var israeler på, jøde, borger osv. Altså krigen, besættelse, stenkast, missiler, suicidal bomber, selvmordsbomber osv. På den måde er politik vel ganske nærværende, ikke? Jo, men det synes jeg, du har ret i. Og jeg tror også, vi har snakket om det i en anden sammenhæng, at når man så ser på, for eksempel, hvordan takler for eksempel venstrefløjen, hvordan takler nogle af fredsduerne i Israel, nogle af den nye, den yngre generation, dem, der er yngre end mig, hvordan takler de egentlig, hvordan håndterer de egentlig den her, kan man sige, underlige... Altså, fordi det er jo lidt som om Israel er Vesten i den arabiske verden. En lille ø, som repræsenterer på en eller anden måde en europæisk, vesteuropæisk, amerikansk forlænget arm ud i vores forståelse af, hvordan den arabiske verden ser ud. Men når jeg så ser på, netop en nylig udkommet dokumentarfilm, som beskriver den her palæstinensiske og israelske mor, jeg siger ikke jødiske mor, men israelske mor, som på hver deres side, den ene har ofret et barn, til, og som har været selvmordsterrorist, i øvrigt en datter, og den israelske mor har mistet sin datter i selv samme aktion. Når jeg så ser på, hvordan de håndterer det, så er det bare, at jeg tænker, jamen, der er også et bud i Israel på, hvordan vi egentlig skal tale med den arabiske verden, som vi ikke har begreb om i den her del af verden. Det jeg egentlig tror, jeg prøver at sige, det er, at jeg oplever altså de der ting dynamiske, fragmenterede, den der... Det der perspektiv, som Morten fremhæver med USA's rolle, jeg er ikke blind, jeg er ikke, altså, jeg går helst ikke ind i, men hvis man læser Naomi Kleins seneste fantastiske, det der chokkapitalisme, så finder du altså ud af, at det her der er ikke en tese, der er til at lide, sådan, eller en, hvad ved jeg, det er ikke en ligning, der kan løses på den måde her i hvert fald. Og der er jeg nok selv lidt udmattet over at skulle tage den. Er det ikke et mirakel, at der er et på mange måder velfungerende demokrati i den del af verden, hvor Israel ligger? Er det ikke mirakuløst, at den demokratiske kultur har fået tag også i jorden der? Er præmisserne for at gøre det forkert efter din mening? Altså det kan man sige, og specielt i betragtning af, at det er jo et demokratisk samfund, som er konstrueret af europæere, men det er fortsat af ikke-europæere, ikke? Fordi flertallet af Israels befolkning er så at sige ikke-europæere, deres efterkommere i dag. Men på mange måder kan man sige, at den palæstinensiske befolkning ligner den jødiske. Og på mange måder havde den palæstinensiske befolkning tidligere i forløbet masser af ressourcer, der kunne antyde, at man kunne forestille sig også et demokratisk palæstinensisk samfund bygget op. Og det hænger blandt andet sammen med den historie, som jøderne har påtvunget palæstinenserne. De har fået så mange træk fælles med jøderne. Men som en af mine palæstinensiske venner sagde til mig for ikke så lang tid siden, når man ser, hvad det jødiske folk har brugt en selvstændig stat til, så kan man blive helt bekymret på de palæstinensiske folks vegne. Og hvorfor? Fordi han mente, at det, som jøderne blandt andet har brugt den til, det har jo i meget høj grad været til at undertrykke, til at undertrykke palæstinenserne, men jo også til at af hensyn til denne undertrykkelse, at frembringe nogle problemer, som er fuldstændig groteske. Ikke? Altså for eksempel så importerer man 1 million russere. Russiske jøder i 1991. Ja, men primært 1 million russere, fordi man vil hellere have russiske jøder, end man vil have palæstinenser, der har boet der altid. Det har noget at gøre med demografi og demokrati. Ikke? Det er noget, det gør, men man kan sige, at det er jo set med palæstinensiske øjne, er det jo forbløffende. Vi har boet her altid, men de vil hellere have nogen, der har boet et helt andet sted i verden. Lad mig vide fælde lidt ud her. Hvis vi ser på jødisk kultur, så slår det jo sådan en kold nordboer, som ikke kun kan føre sin historie tilbage til Harald Blåtand, så at sige, ikke? At den er utrolig stærk, og at man har noget helt særligt at byde på i den her, i det her folk. Hvad er det, der har været bindemidlet og gjort, at et folk som det jødiske har kunnet holde sammen så lang tid, også før Israel var en realitet? Det er et kæmpe spørgsmål, men hvordan vil du spidsformulere det her med, hvad det er, der binder det jødiske folk sammen? Der er religionen, men jeg tænker også, at det ligger ud over religionen. Jamen altså, for det første så vil jeg sige, noget af det, der binder det jødiske folk sammen, jeg vil jo gerne i hvert fald i min forskning forsøge at fremhæve
de jødiske befolkninger, eller ja, hvad man skal sige, sige, fordi det er meget vigtigt for mig at understrege den der enorme diversitet, der er. Og den tror jeg egentlig, har, der er noget kerne i det, fordi det handler jo om at være kritisk. Og mangfoldigheden afspejler, synes jeg. Du kan jo se, Morten og mig, vi sidder her, ikke? Og dybest set, så har vi lige dybest set meget, kan man sige, lige bundet følelser til staten Israel, uagtet at vi har forskellige bånd i forhold til det, eller hvad ved jeg, men vi er fødselsmæssigt involveret på begge to, og det kan man jo sige, men vi sidder også og tillader den der refleksion og den der kritik, og den der, egentlig synes jeg, dybest set meget stor respekt for mangfoldigheden. Så du siger kritisk refleksion og respekt for mangfoldighed. Ja, det er det, der er noget bærende. Ja, det tror jeg egentlig. Nu snakker jeg ikke sådan helt, fordi det ville også være helt enkelt at sige, jo, men det er fortælling om udvandringen fra Egypten, men det passer jo ikke, fordi Morten er ikke vokset op med jødiske traditioner, det er jeg, men altså, du ved, så det er ikke det, der binder os sammen, men der er der noget andet her, og det er jo blandt andet den snak her. Ja, hvis vi ser på, for at forfølge sporet her, særlige jødiske dyder. Altså, man oplever jo tit en foretagsomhed, en evne til at tilpasse sig, til at overleve, til at stikke mod alle odds, slå rødder så godt man kan. Jøder kunne overleve under alle himmelstrøg, undtagen dem, der var under eller over det tredje rige. Hvad er dit bud på, at jøder har den her evne til at klare sig? Altså, hvis ikke vi skal ende i sådan noget genetik eller nazisme. Jeg taler om kulturelt betinget, men noget, man har udviklet på grund af de vilkår, man har haft. Jeg tror, at hvis man skal have fat i noget essentielt, så skyldes det altså, at det er noget, der er foregået i Europa primært. At undertrykkelsen i Europa har haft en særlig form for jøderne, fordi jøderne var indskrevet i kristendommen. De var ikke defineret som fjender, men de blev udsat for en undertrykkelse, som frembragte en særlig kultur, som gjorde denne overlevelse mulig. Men det var ikke, betingelserne var ikke, at de skulle væk, fordi uden jøderne ville Jesus ikke komme tilbage. Så på mange måder kan man sige, at den særlige konstruktion, som de kristne laver af jøderne, og den undertrykkelse, de underkaster jøderne, er med til at frembringe en særlig undertrykkelseskultur, som har vist sig helt enormt modstandsdygtig. Og så det er undertrykkelsen, det er undertrykkelsen, der er det bærende. Og det farligste, der er sket for jøderne, men også det mest interessante, det var emancipationen i 1900-tallet, eller i 1900, i 1800-tallet, som pludselig frembragte en hel række nye muligheder, at du kunne være jøde. Du behøver ikke bare være handler eller håndværker, eller hvad du må være for at være jøde. Du kunne være jøde i alle mulige sammenhæng. Du behøver ikke at være religiøs for at være jøde. Det førte til, at meget, meget store dele af den europæiske jødedom, som var verdens største, begyndte at assimilere sig, at forsvinde ind i de befolkninger, hvor de boede. Og først den der vanvittige idé om en jødisk genetik, som Hitler fandt på, trak folk ud af alle kroner og sagde, at du er jøde. De havde fuldstændig glemt det, og så skulle de altså gasses af den grund. Så på mange måder tror jeg, at man skal flytte fokus fra jøder, egenskaber ved jøder, til egenskaber ved de samfund, der frembragte de jøder, vi kender i dag. Hvis vi ser på det, Morten siger, eller lytter til det, Morten siger, og ser på moderne integrationsproblematikker i vores land og andre lande, hvad kan man så lære af den jødiske erfaring? Det er jo også noget med, at de mange forskellige jødiske folk, hvad lige vil sige, sefardiske jøder, askenasiske folk fra alle mulige steder i verden, har skulle finde sammen. Der kommer også 1 million fra Rusland på et tidspunkt. Det er jo en form for multikulturalisme inden for en jødisk identitet. Vi har også emigrantlitteratur. Alle amerikanske jødiske forfattere fortæller altid 2-3 historier ad gangen, fordi de skal også have den jødiske historie med. Er der et selv, noget vi kan lære det? Altså, der er jo mange, der stiller det store spørgsmål, at det også jo egentlig, jamen det er jo det vellykkede integrationseksempel, og så kan man spørge sig selv, om det ikke snarere er det vellykkede assimilationseksempel osv. osv. Men altså, jeg tror da, at den der selvopretholdelsesdrift, som især ligger i ikke at ville overbevise andre om, at man har patent på sandheden, den er super vigtig for den jødiske, og den tror jeg generelt, uanset i hvilken grad man er ortodox eller sekulær, eller hvor man nu ligger i spektret af religiøsitet. Så lige præcis det, og så tror jeg, altså den der meget egentlig underlige, naturlige sammenhæng, der er mellem statsborgerskabet og det værtslige jødiske, og måske i virkeligheden også noget af det mere religiøse. Altså, der er nogle aspekter der, som gør, at jøder evner
at fastholde en... Og der i ligger jo også den der... det særlige jødiske, tror jeg, at her har du altså også en etnicitet. Ja. Du har, der er noget, det går langt dybere, altså det judaistiske, om man så må sige, har også noget med etnicitet, race, identitet at gøre. Altså det er jo sådan noget af det mere, kan man sige, komplekse i det jødiske. Nu siger Anne det her med det religiøse. Altså Israel er en sekulær stat, et demokrati. Mm. Men jamen, er det en sekulær stat? For eksempel forholdet med mænd og kvinder er jo ikke reguleret af en civilretlig foranstaltning, vel? Altså, og det er noget særligt ved den israelske stat, det er, at man har lavet det der slags kompromis med religionen, sådan så man altså på den ene side har en stat, der har en lov, der påbyder lige ret mellem kønnene. Men alt, hvad der regulerer ægteskab, skilsmisse, arv og forhold mellem kvinder, mænd og kvinder og børn, er overladt til religionen. Det lyder lidt fundamentalistisk. Altså, det kommer an på, hvordan du administrerer din religiøsitet, men hvis du for eksempel er en ortodoks kvinde, som er træt af, at din mand slår dig, og du vil have skilsmisse, så kan du kun få det, hvis han vil det. Det kan vi jo ikke lide her i Vesten. Du kan ikke lave en civil... Det er jo interessant, fordi det er jo helt modsat den vestlige kultur, hvor du snakker om amerikansk brohoved og så videre. Det er jo helt andet, ikke? Ja. Mm. Ja. Og det samme for så vidt, hvis du er en kristen palæstinenser, jamen så må du altså få det ordnet gennem din kristne kirke, og hvis du er en islamisk, så må du altså få det ordnet ifølge din tolkning af sharia, eller hvilken imam du nu har. Ikke? Ja. Og det er noget særligt ved den israelske stat, som gør, at man altså på den ene side har en lov, som påbyder ligeret, men i praksis er der ikke ligeret, og der kan ikke være det, medmindre man vil lave en lovgivning på civilrettens område. Mm. Der er jo ikke lige ret heller i Danmark, men det er jo nogle strukturelle betingelser, og man kan jo sige, altså det kan man jo diskutere herfra til evighed. Men, og jeg vil sige, altså det er jo nok primært, som du selv beskriver det, en ortodoks problematik. Ja. Her til sidst, kommer der en tostatsløsning i vores levetid? Ja, det tror jeg bestemt, der gør. Der er jo ikke andre løsninger, kan man sige. 30 år? Altså... Det gør der. 10 år. 10 år. Lad os bare sige 10 år. Morten, hvad skal der til? Er det... Tostatsløsningen. Hvad skal der til? Det er vel også en attitude her til allersidst i forhold til at ville det her skæbnefællesskab. For min skyld må det godt være en binational stat, hvis det kan lade sig gøre. Der er nogen, der siger, at Israels gennemhulning af Vestbredden, den er så omfattende i øjeblikket, som man slet ikke forestiller sig en tostatsløsning. Men altså, det må parterne jo finde ud af. Altså, tostatsløsning er fint, men binational, altså en fællesstatsløsning vil også være fint for mig. Men, er du optimist? Jeg er moderat pessimist, desværre. Jeg synes at vi har levet under det vilkår, at Israel er sluppet afsted med at bilde hele verden ind, at det her handler om, at palæstinenserne er terrorister. Jeg bliver altså nødt til at sige, at det er jo også palæstinenserne har også selv en meget væsentlig rolle, og det vi ser nu, det er jo også nogle interne udviklingspræmisser, som intet har med hverken jøder eller israeler at gøre. Og det synes jeg altså også, at verden skal have. Det skal vi også have med. Det blev de sidste ord. Tak fordi I ville komme her i dag. Morten Thing er i nærmeste fremtid aktuel med dette digerværk om de russiske jøder i Danmark. En gruppe på 3.000 personer, hvis historien nu er udfoldet i mange, mange spændende detaljer. Endnu et eksempel på den stærke historiske bevidsthed, der er i det jødiske miljø. Der er oplysninger om bogen på anden sektions hjemmeside. På gensyn i næste uge.